Denne video er produceret af Mønsterstrik i forbindelse med udgivelsen Efteråret kalder. Slå drejet om pinden. Når man skal lave en vending, så kan man bruge det, der hedder drejet om pinden, eller ligesom et e-opslag, for at lukke hullet der, hvor man vender. Nu er jeg kommet til der, hvor jeg skal vende, så jeg vender striktøjet om. Og jeg skal slå garnet om højre pind. Så jeg fører pinden oven over garnet og ligesom fanger det ind under. Sådan så at garnet ligesom låser sig selv herunder. Det er slå drejet om pinden. Så kan jeg strikke videre. Husk at stramme godt til her, så at masken bliver så stram som muligt. Man har nu slået en ekstra maske op. Den maske skal man strikke sammen med masken ved siden af for at lukke hullet, når man er færdig med sine vendinger. Så strikker jeg lige hen til næste sted, vi skal vende. Jeg er kommet til der, hvor jeg skal vende. Jeg vender striktøjet om. Jeg vil gerne slå om højre pind. Så jeg fører pinden over garnet og under det, så at sige. Så jeg får lavet et opslag, hvor at garnet krydser under sig selv. Og så strikker jeg videre. Det er slå drejet om pinden.